Jeg hedder Lotte og bor herude i Gladstrup og har boet her i 30 år. Og vores børn har gået i skole, og vi synes, det er et fantastisk område. Jeg hedder Sandy. Jeg har boet her i 21 år i det hus her. Har boet i Brårup før også. Jeg synes, det er meget det her med, at vi har alt herude. Det bedste ved at gå i Gladstrup, det er naturen. Og så at alting er tæt på. Vi kan komme på havnen, vi kan komme i skoven, vi kan komme på travbanen, vi kan komme i skivehallen, i biografen, bowlingcenter. Det kan vi gøre på 10 minutter på en cykel. Rent praktisk, så har vi jo en Rema 1000 lige rundt om hjørnet. Vi har en 365, vi har pizzeria, vi har kylling og ko, så ligger Føtex og Kvickly lige ned ad vejen. Vi behøver slet ikke at skal op i byen, hvis vi ikke har lyst. Jeg sætter jo pris på, at børnene de kan cykle rundt til deres aktiviteter. Jeg sætter pris på, at de har en sikker skolevej, hvor de kun skal krydse der, hvor der er en fodgang og overgang. Man tænker ikke så meget over, at vi har rigtig fantastisk grønne områder også. Vi har regnvandssøerne, og der er blevet beplantet hernede, og der er den her lille troldeskov, som børnene de kalder det. Vi har plantagen herude med masser af mountainbike, cykelstier, ridestier. Vi har rideskolen, som også har masser af rideområder derude. Og nu er jeg ved at have en alder, hvor børnene er blevet en lille smule større, så nu hedder det jo lige pludselig gymnasie og handelsskole, og vi har en teknisk skole, og vi har social- og sundhedsskolen. Der er også mange af de unge, som var unge og har været i uddannelser både i Aalborg, Aarhus og København, de kommer tilbage. Gladstrup er et godt sted at flytte til, fordi der er så meget diversitet herude. Vi har lejeboliger, vi har ejeboliger, vi har andelsboliger, vi har handicapinstitutioner og vi har plejehjem. Så uanset hvad, så møder vores børn en masse forskellige mennesker fra forskellige samfundslag. Jeg ved, at folk de skriver tit inde på Facebook om, at børn de ikke leger i dag, men altså, vi har stadigvæk børn, der kommer og ringer på og spørger, om der er nogen, der er med at spille rundbold. Så det findes altså stadigvæk.